Hej og velkommen til min kanal. I dag er jeg meget forkølet, og hvad så? Ved siden af mig har jeg... Jeg hedder Sis, og jeg er 17 år gammel. Jeg hedder Sis, og jeg er 17 år gammel. Ja, og I ved godt, hvad jeg hedder. Jeg hedder Emilie B. Nå. Det vi skal lave, det er kusinetag. Og vi har fået nogle spørgsmål. Det første spørgsmål er, hvem er jeg mest doven? Den er nem. Okay, det kan godt være. Fordi jeg gider ikke rigtig at lave nogen ting, så det kan godt være. Jeg gider heller aldrig stå op. Nej, Jeg sover til helt klokken 3 om eftermiddagen. Okay, spørgsmål 2. Hvem er jeg er mest fjollet? Det er nok også mig. Ja. Spørgsmål 3. Hvor længe har I kendt hinanden? Det må guderne vide. Lige siden Emmy blev født. Det er hun er ikke Gud. Hvad ved hun? Spørgsmål 4. Hvem går mest op i sig selv? Altså lige nu har hun en masse make-up på. Jeg har ikke engang ret mit hår. Jeg kan ikke gå ud for en dør uden make-up, så det... Det kan jeg godt. Meget nemt. Spørgsmål til 5. Hvem er mest flirtende? Ja, hun er ligesom den ældste. Hun har en masse flirter lige nu. Det kan godt være, at jeg er meget flirtende, men ikke andet. Meget rigtig. Spørgsmål 6. Hvem snakker i søvne? Det gør Emmy. I nat, der drømmer hun om Coca-Cola. Det er løgn. Så, ja. Så har vi et spørgsmål mere. Hvem af jer er mest mærkeligt? Nej. Hvad er det mest mærkeligste ord, hinanden har sagt? Ja. Når det er, Emmy skal tage sine briller af, så siger hun, jeg tager lige mine baller af. Hun siger til, så det. Så det. Så dig, så lidt. Og det er mig. Hvem har det flotteste efternavn? Det er mig. Det er jeg. Jeg hedder Sute Kjærgaard. Det er det flotteste. Jeg hedder også Kjærgaard. Nej, gør du ej. Okay. Mig. Det er mig. Er en af jer directioner? Det her er mit værelse. Jeg har flere. Der har en plakat. Der har en. Der har en. Der har en om bag ved min dør. Jeg skal snart have en deroppe også. Hvem dyrker mest motion? Det gør jeg nok. Jeg har kun i skolen, så har jeg sådan 3 timer i hele ugen, altså. Så det er nok hende, fordi hun løber også. Og rider. Ja. Hvad er det bedste ved hinanden? Hun er mærkelig. Det minder lidt om mig. Vi kan altid snakke sammen om alt og alle. Næsten. Uanset hvad. Ja, bortset fra, at du griner til dig det. Se. Fortæl om hende... Nej. Beskriv hinanden med et ord. Ubeskriveligt. Jeg skal lige tænke, det er svært. Doven. Meget doven. Fortæl om hinandens... Nej, vent, den slutter vi med. Hvem er den mest usunde? Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Ej, okay, det er mig. Lidt. Fortæl om hinandens drømme. Husk hinanden... Nej, okay, det skal vi ikke lige. Fortæl om hinandens drømme. Du starter. Søsses drøm er at flytte i et hus, et rigtig flot hus, sammen med en dreng, der hedder Niklas. Fordi hun er rigtig, rigtig forelsket i ham. Og han er rigtig, rigtig grim. Og så drømmer hun om at få 2 børn, og så drømmer hun om at blive pædagog eller gammelmandshjælper.
som er social- og sundhedsmedhjælper. Social og så sådan tidshjælper. Tidshjælper. Nej, gammelmandshjælper. Det er meget nu. Pensionisthjælper. Der var den. Fortæl om min drøm. Amy drømmer om at flytte på en bondegård sammen med sin kæreste, som... Jeg har kraftigt ikke nogen kæreste. Nej, når hun får en kæreste, så bliver gift med ham. Og så... Der er en meget bestemt person, faktisk. Ja, men jeg gider ikke nævne navn. Nej, godt. Han er en hårdfrik. Så drømmer hun om at blive sangerinde og dyrepasser. Og bondegården skal være hvid med rødt tag. Nej, det skal kraftigt ikke være rødt. Det skal være sort. Så med sort tag, og så skal der være masser af dyr. Forskellige dyr. Og så ønsker hun at få 4 børn. 4 børn, 2 drenge og så, 2 piger. Når det er, at hun bliver ældre, så vil hun flytte sammen med mig. Det er sgu da løgn. Først når jeg bliver 21. Ja, det er også når du bliver ældre, ikke også? Jeg skulle da 12 allerede. Det er ikke engang om 12 år. Men det er for i dag, og måske kommer der et mere på et tidspunkt. Hej hej.